En bruger kan netop gå ind og underskrive en opgave, når den er færdig. De går simpelthen ind på kundeportalen, og så finder de den opgave, som der mangler en underskrift. Se forsiden her. Så kan man gå ind og trykke på se opgave. Man kan igen se, at der mangler underskrift, og så kommer man bare ned i bunden. Her, og så er der en knap hernede, hvor der står tilføj underskrift. Og der trykker man, og så skriver man, så går man nu kan, og gem. Så er opgaven blevet underskrevet, og status er skiftet til afsluttet. Så her er opgaven helt færdig. Håber det hjælper.